godmorgen. Ja. Og velkommen til Queen of Scandinavias casting her på Frederiksberg. Men den dag, der kommer pigerne og tilmelder sig, og så starter de med at udfylde sådan en seddel med informationer omkring dem selv. De svarer både på, hvad de hedder og hvor gamle de er, men også lidt om, hvad deres største mål i livet er, og hvad de har af holdninger til forskellige ting. Bagefter får de så lagt make-up af nogle make-up-artister og taget nogle professionelle billeder, som bliver redigeret. Og så får de billederne bagefter, sammen med en lækker goodie med make-up og svend. Hvad var det, du hed? Winnie. Ja. Hvad er redigeret af det? Fjerne bumser? Det er at sætte lyset ordentligt og fjerne urenheder. Ja, okay, men det er Photoshop. Ja. Okay. Hvorfor er du egentlig med til sådan noget her? Jamen det er jeg, fordi at jeg fik en mail fra Josefine, som var medlem af det her castinghold. Og så begyndte jeg at overveje, om jeg skulle deltage. Vi er i gang med at caste nu til Danmarks største skønhedskonkurrence, hvor vi skal finde 20 piger til en stor finale i København. Hvor de den første dag skal på sådan en workshop og lære at arbejde som model, og dagen efter der skal de på et stort modeshow og gå i tøj på forskellige designer. Og så er der et dommerpanel, der kårer de 4 vindere, som skal ud og repræsentere Danmark med nogle internationale skønhedskonkurrencer. Okay. Og hvor mange får igennem møllen på, nu er det her på Frederiksberg, i Frederiksberg-centret? Ja, vi regner med, at der kommer et eller andet sted mellem 100 og 150 i dag. Okay. Er der tilmeldt det på forhånd, eller hvad? Ja, vi har nemlig tilmeldt det på forhånd, men der er også piger, der bare møder op herude og tilmelder sig her ved vores stand. Okay, hvor mange steder er det så i Danmark? Vi rejser rundt i 8 byer. 8 byer? Hvad er det for nogle byer? Jeg er da nysgerrig, der har æren af smukke kvinder. Ja, jeg kan huske dem alle sammen. Vi kommer til Odense og Kolding. Så er vi her i København. Vi har været i Lyngby, og i Næstved, og i Aarhus, og i Aalborg. Okay, så inden for Vordingborg, hun kunne godt have været i Næstved. Ja. Hvor langt er I nået i konkurrencen? Jamen, det her det er vores tredje sidste casting, så vi mangler kun Odense og Kolding her næste weekend. Hvor mange kommer der så igennem? Det kan jo regne ud, så kommer der 1000 mennesker igennem. Det er meget svært at sige. Det er meget varierende fra by til by. Så det har vi ikke rigtig overblik over. Hvad er din rolle her? Jamen, jeg er direktør og producer for Queen of Scandinavia. Så jeg står for alt Queen of Scandinavias aktivitet her i Danmark. Du er Queen of Scandinavia. Ja, det er da smukt. Og et smukt fjæs er der også. Hvordan er så det her? Det er første gang, det bliver sminket på. Er de andre færdige? Wait for us. Ja, hvad siger sminkøren? Hvad hedder det? Stylisten hedder det, du kører meget til længe. Jamen, jeg har jo fået en af de nemme her. Hun har jo en super lækker hud i forvejen, så det er egentlig bare lige at gå ind og få hendes gode træk frem. Så det er en rigtig god model, jeg har i stolen, må man sige. Hvor mange får du sminket på sådan en dag her? Sådan en 50 stykker eller sådan noget. Så det er rigtig mange ansigter, vi kører igennem. Men igen, det er det, der er sjovt, at folk ser forskellige ud og gå ind og igen, hvad hedder det, at deres stærke træk, de bliver fremhævet. Og er du færdig ud? Og hvor længe tid tager sådan noget? Okay, jeg tager det bare, og så ligger jeg 5 minutter cirka til 5 minutter siden? Ja, så det går stærkt. Så det er hurtigt med lige at gå ind og analysere, ansigtstonen og hvad det er, hvad man vil ind og fremhæve. Så det går stærkt. Så det er godt, hvis man er lidt rutineret, ellers så tror jeg, det vil blive lidt svært. Er du uddannet i det på en eller anden måde? Ja, det er jeg faktisk. De fleste er egentlig bare. De fleste selvlærende, og ellers er der Kan du fortælle mere? Hvad er videre? Der går noget med, de går i Ekstrabladet, eller hvad?
Ja, vi har hver uge, der vælger vi 4 piger fra hver by, som går videre til en afstemning på ekstrabladet.dk, hvor at læserne derinde kan stemme om, hvilken af de her 4 piger de bedst kan lide. Så i hver by bliver der kåret sådan en ekstrabladets vinder, og de bliver til sidst samlet i en finale på ekstrabladet, hvor der igen kommer en ny afstemning, og den pige, der ligesom vinder den, er sikret en plads i vores finale. Det vil sige, at ekstrabladet vælger en pige, der går videre til finalen, og vi i dommerpanelet vælger de 19 andre. Nå, okay. Ekstrabladet går vælge en. Det er ikke mange. Man kan tage, og ellers er jeg uddannet frisør også. Så det er sådan lidt den baggrund, jeg har. Det må da være dejligt at blive nusset sådan i ansigtet med børste. Ja, det føles lidt sjovt. Ja. Jeg er spændt på at se det bagefter her. Ja. Man er jo tit vant til at have lidt længere tid, når man har en i stolen end 5 minutter, så det skal man helt sikkert lige spore sig ind på, at der ikke sådan er tid til den helt store forklaring omkring, hvorfor man gør, som man gør, og alle de ting. Det er mest egentlig bare at få make-up'en på. Det er bare som et system. Ja, men det er jo smukt. Du skal ikke have røde læber og alt muligt. Det er ikke moderne måske. Nej, altså det der egentlig er lukket meget ved her ved, i dag, det er, at pigerne egentlig bare skal se naturligt og skønne og lækre ud. Og så er det vigtigt, at de også stadig ligner sig selv. Men at de egentlig bare, sig selv egentlig på en god dag, kunne man godt sige. Uden at det bliver sådan alt for make-up'et. Så det er ret vigtigt, at man stadig kan se, hvad det er for en pige, vi har i stolen, så hun ikke bliver sådan helt lavet om. Hvad går I efter? Vi går efter en naturlig skønhed og et fængende smil, nogle flotte øjne. Vi har ikke sådan en, at de skal være lyshåret eller mørkhåret eller en bestemt højde. Så god til at få gjort. Men jeg kan også godt lide, når det er lidt naturligt. Så huden ligesom kan få lov til at ånde. Jeg tror på, at skønhed kommer i mange forskellige former og farver, og det kan være svært at sætte ord på, men man ved det, når man ser det. Nu kommer der lige sådan lidt, hvor jeg skal ind og bukke nogle vipper her, så jeg tror, vores søde model her, hun får det lidt svært ved at snakke. Nu skal vi se, jeg ser lige til, når jeg gør noget som helst. Har jeg fat i noget her? Ja. Andet end dine vipper? Prøv det igen. Jo, det er godt, det er sådan lidt ondt, at man får tøj i øjnene. Okay, prøv igen. Jeg kender det godt. Så skal du bare komme op i hovedet og bare kigge ned. Sådan der. Og jeg skal nok se til, når jeg gør noget. Har jeg fat i andet end dine vipper her? Prøv ikke? Ja. Så er jeg bare et par sekunder her. Ja, super fedt. Lidt op til hæld. Jeg skal nok se til. Har jeg fat i andet end dine vipper her? Ja. Drej en lille smule. Medvej. Ja, så er det. Der er et finaleshow. Hvorfor går det hen? Finalen bliver holdt her i København. Vi har endnu ikke offentliggjort vores eksakte location, men den bliver her i København i slutningen af maj. Og alle, der har lyst til at komme ind og se showet, har mulighed for at købe billetter. De koster 150 kroner stykket, og pengene går ubeskåret til Kræftens Bekæmpelse. Der er vi fedt. Op til af. Ja, du må komme lidt kælder. Ja, gør det også. Det var da mere end 5 minutter nu, er det ikke? Jo, men nu står vi jo her og snakker lidt frem og tilbage. Nej, det går tid med det selvfølgelig. Så går tiden lidt Jeg må langsomt. sænke dig lidt. Det er det. Og så op med hænden. Hvor længe bruger du selv derhjemme? Jeg bruger ikke andet end måske en lille halv time om morgenen på bare lige at sætte hår og gå i bad. Og så lige hurtigt lægge noget makeup og så i skole. Det var da fornemt. Hvad tjener du så penge på?
Jamen, alle pigerne, der kommer her i dag, de betaler 300 kroner for at være med. For dem får de både lagt make-up, og de får de professionelle billeder, og så får de også den her goodie bag med make-up og skønhedsprodukter til de 400 kroner. Og de penge bliver selvfølgelig brugt på at lønne vores fotografer og rejse landet rundt, men også på at bygge vores finaler. Det er så i Vordingborg, du går i skole? Ja, jeg går på handelsskolen. Det gør jeg, ja. Hvad er specielt? Tak for det. Den internationale linje. Er det sprog og sådan noget? Ja. Så du ved sådan noget ude i verden? Ja, jeg kan godt lide at rejse, og jeg har også været ude at rejse et gange. Arbejder du selv som model? Du er da en skøn kvinde. Ja, det har jeg gjort en del år nu. Ja, okay. Du ser dig selv i spejlet, jeg skal lige se den her. Det er fint. Ja, det gør jeg, og jeg synes, det var rigtig, rigtig flot lagt. Meget naturligt, og Det er godt. Ja, det så ser det er skønt ud. jo perfekt. Jamen, så skal du fotografere, så vi går derover. Kom op, stregen her. Lille klisterbold. Så står det til side. Med armen her. Ja. Det er mig. Hvor langt tager du billedet? Kan du op til hovedet? Er det mest hovedbillede? Det er sådan der. Totalt. Og til talje? Super. Faktisk også der. Læg min færdige ben. Ja, et. Altså, op med hage. Lige vift med dit hår. Sådan. Godt trappe. Ja, måske vifte lidt med hovedet. Det hjælper mig. Nu er det bedre. 3 gange. Ja. Red Bull over på. Ja, så må man have et smil på der. Det klæder dig rigtig godt. Så der er en lille drejning. Faktisk er en forskel på, hvor det er mere struktur. Så er det bare sådan en snærper. Ja, det er på.
Det var så rigtig lidt nogle smukke jeg. Jeg har ikke en så meget selv sammen. Har du lommer i sådan en jeans? Ja. Jeg har tænkt mig ned. En rockstyle. Nede på skulderen. Se, efter rock. Royal. Og ja, så har du en lille smule. Må jeg også lige få et smil herovre? Jeg skal lige have et nærbillede nemlig. Ja, så er jeg klar til at smile. Ja, dejligt, dejligt. Og vinke, vinke. Hej, hej. Det er godt, det er godt. Var det sjovt? Som vi også kan se dem i Ekstrabladet. Det er fint. Det er godt der. Bare der, så prøv at skifte, som du gjorde før. Hvad siger du om hende? Er hun god? Ja, ja. Hun har sgu prøvet før, kan man sige, ikke? Nu er rygelunger. Kan du se, hun ikke er rygelunger? Ja, det kunne du se det. Ja. Det kunne jeg nemlig, hvor hun trak vejret dybt. Nå. For at slappe lidt af i kroppen, ikke? Ja. Jeg synes, hun boost, ikke også? Så... Nå, jeg også det. Vi er oppe på 150. Okay. Tror jeg. Ja. Så det er ikke det store. Er det det, du laver tit, eller hvad? Ja, det er noget, jeg lever af. Simpelthen? Jeg er reklamefotograf. Okay. Ja. Så det er sgu meget sjovt. Hvad laver du mere reklamer for? Sportsvacciner og fitness og modbilleder. Lidt af hvert. Lidt af hvert. Ja. Jeg skal bare høre, er du tilfreds med resultatet? Ja, det er jeg da. Hvorfor er du med i sådan noget her? Jamen altså... Vil du gerne have det drøm at blive foto? Ja, det er det. Ja. Nu har jeg selv været model i 4 år siden. Hvad har du været? Model i 4 år. Har du det? Ja. Okay. Nu vil du videre? Ja, det vil jeg i hvert fald. Okay. Ja. Dejligt. Er du færdig med udfyldet også? Super. Og så tager du bare herfra på tasken, og så lidt over. Ja. Så skal lige nærmere op til det der klisterbånd her. Start simpelt. Alle modeller kører de samme speciale poseringer hele vejen igen. Ja. Og jeg fortæller dig, bare roligt. Op med hånden her. Lidt op med hagen. Ja, super. En lille smule regning der. Ja, måske vifte lidt hårdt med håret, så er du frit nakke. Ja, velkommen. Vift. Super godt. Bare en lille smule mere. Sådan. Kom lidt tættere på her. Super. Mens du står der. Lad faktisk lad os lige rotere, hvis du står på den anden side. På den anden side, ja. Ja. Fuldstændig, ja. Sådan. Og så kommer lidt fra det. Sådan. Sådan. Super fedt. Op med hage. Husk det meget vigtigt her. Så tager du hånden op der. Nej. Ja. Så eventuelt lige her. Knæk i bagerste knæ. Så bare lige så knækker han, som jeg gør her. Ja. Super lige bære. Ja, det er flot. Ja, så vil jeg sige op her. Ja, det er godt. Så vil lidt ja. Det er det, vi har med dig. Er det sjovt? Ja. Så vi så på den anden side. Ja. Starter med stå sådan der. Meget vigtigt, at du knækker med det værste knæk, fordi det der sker her, når du knækker og smager på noget ned, det er meget vigtigt, at du sådan trækker skuldrene op, indtil det rigtigt. Ja. Og så lige vifter hårdt tilbage. Så er det. Der er en lille touch, der stikker ned her. Helt perfekt. Skal det køre? 21. Ja. Super godt. Ja, det ser godt ud. Ja. Sådan. Og så lidt med her. Ja. Ja, det er godt. Modsatte side, så kører vi til sidste løbende billeder her. Fuldstændig samme procent. Ja. En lille smule frem, må du gerne. Sådan.
Og lige fjerne den sidste tot, der er her. Og fri nakke der. Ja, super. Ja. Og det du gør, du faktisk fødderne sådan der. Ja. Og et lige på, hvor du står sådan der. Det er faktisk lidt ret godt her. Ja, sådan som dængle lidt her. Ja, meget godt. Lidt knæk mere nu. Sådan. Og ikke så de her modereklamer. Ja, der står de der kvinder frit i hænder, ikke? Ja. Helt klart. Mange unge talenter. Ja. Tak for det. Ej, det skal jeg prøve det. Og Joy skal åbenbart også lige frem til frontlinjen der. Vi skal der. Altså, jeg har problemer med min kant deroppe, men det må jeg finde mig i. Du går bare væk. Alle kører på kommando. Op med her, ikke? Så er du fældig imod. Ja. Super. Bare en lille smule. Ja, ja. Det er perfekt. Og så op her. Du, så laver du op på den anden side. Bare op på selv. Ja. Ja. Der. Kan du lige vifte lidt med hånden, så vi har ren nakke hele vejen. Sådan. Ja, begge hænder op. Og streg lille smule. Og så knæk den bagerste ben. Knæk. Knæk. Ja, ja. Hvis du står på samme position, bare lige sådan knækker på den måde her. Ja, bare hånd op her. Ja, ja. Det er helt fint. Ja. Har du lommer? Ja, har du ikke? Har du baglommer? Ja, det går. Tag en baglommer. Så kan du også tage sine. Ja, perfekt. Perfekt. Bæreste. Ja. Sådan. Det er faktisk rigtig godt, at du drejer en lille smule på mig. Den krop, du over. Ja, sådan. Grunden til, at jeg tager det mærkelige vinkel her, det er jo fordi, han vil have det fra lidt under hofter, når han er med. Så bliver jeg nødt til at have den her. Husk op med hagen, ellers får du de der flankstykker under nakken. Super, og så lige på, hvor står lige på. Du skal køre. Du kører din arm heroppe. Ja, der har vi ikke fået. Ja, du kan bare gøre det, du kender. Du kan bare stå helt lige på. Helt lige på, ja. Det er lidt. Det er lidt til siden. Ja, jeg er faktisk lidt med. Læg på lidt mere. Ja, så er det perfekt. Op med hagen. Ja, så er det. Og hvad siger du så til hende? Ja, men så set alt, om du har det her. Ja, du sapper bare. Ja. Jeg vil sige indtil videre, at du kan ikke se billeder. Nej. Men vi skal gøre sådan der. Okay. Sådan der. Ja. Jamen, ja. Hvad med det der med højden? Betyder det så meget? Nej, altså, jo, det er catwalken. Ja, der er selvfølgelig høje regler med højden i hvert fald, at for at gå på catwalken. Men altså, en model kan sagtens være ansigtsmodel også, beautymodel også. Det er ikke ens betydning med, at model skal være højst lang. Altså, der er nogle modelbureauer, der er vildt kredsende, men sådan er det. Vi gjorde sådan der.